Ja. Okay. Okay. Vi starter med at komme noget koldt vand i en balje. Punkt 2, det er, at vi så tager en ganske almindelig vinflaske. En Rodenberg fra Netto, som udmærket sydafrikansk vin. Og den lægger vi ned i vandet. Og sørger for, at den bliver helt fyldt op med vand. Jeg synes, der er en luftboble derinde. Det gør ikke noget. Okay. Og så tager vi en almindelig saks. Og klipper her flasken meget nemt i stykker. Det er jo meget interessant. Den er sådan pas nu på, at I kommer til skade. Ja, det er vist fint. Ja, det er jo interessant at få at vide, hvordan det kan lade sig gøre.